Der er ikke politisk enighed om fremtiden for letbanens etape 2 i Aarhus. Vi taler med fremtidsforsker Jesper Bo Jensen og direktør Claus Bæk Aarhus Cityforening om for og imod. Jamen, letbanen har den fordel, at man går relativt langt for at tage med den. Det vil sige, at vi kan samle folk op, som sådan bor en kilometer fra. Mens når vi taler om almindelige busser, så går man nogen hen til omkring 200-300 meter til et busstoppested. Så letbanen samler simpelthen mere op ved at være sådan en fast trafik over i byen. Noget af det fungerer strålende også den dag i dag. Altså, vi har franske tog, der kører på almindelige skinner og kører 575 km i timen. Så banen er ikke ude, men det er klart, der er kommet ny teknologi til i mellemtiden. Der kan noget andet, end det man kunne dengang. Jeg mener jo, at letbaner er sådan en tilbageskuende teknologi. De har været fantastiske i rigtig mange år og fungerer godt rundt omkring i rigtig mange byer. Men når vi kigger fremad og skal finde smidige løsninger, kollektiv trafik, løsninger i indre byer, så mener jeg bestemt, at BRT-bussen, altså eldrevne busser på helt speciel asfalt, er langt, langt at foretrække. De koster langt under det halve, så på den måde får man også meget mere kollektiv trafik for pengene. Letbanen har nogle problemer hæftet på sig. Altså, hvis man har tænkt sig at lægge en letbane op forbi Aarhus Rådhus, så har man ikke tænkt sig godt nok om i mine øjne, for der er simpelthen ikke plads til den, og det kan ikke lade sig gøre. Det samme det her kryds, vi står i, har man tænkt sig at køre Aarhus Ø letbanen herhen, så ved vi, at trafikken går i stå. Og det betyder altså noget, at den optager så meget af den mulighed, der er for trafik i byen. Så vi er nødt til også at tænke i andre løsninger. Og lige præcis kollektiv trafik mangler vi jo her i Aarhus ud til lokalområderne. Så hvorfor fyre alle pengene af på en letbane til mange, mange milliarder kroner, når man kan få meget mere BRT for de samme penge til gavn for flere borgere? Så jeg tror, man når en enhed efterhånden, men det kræver altså nok af begge sider sådan kravler lidt op i skyttegraven, og så går hen og synger en julesang hen over midten, som man gjorde under 1. verdenskrig, og så bliver enige om, at lad os løse noget til byens fordel. Jeg tror sådan set, at vi får en BRT-løsning, som sandsynligvis kommer til at være det, vi gør i første omgang. Og så tror jeg heller ikke, vi får letbanen ud på Aarhus Ø. Om der så kommer en 3. eller 4. etape senere, det tør jeg ikke sige nu.